I Sura Anfal, ayah nummer 2, læser vi følgende vers. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajalat qulubuhum. De troende er sandelig de, det vil sige, at den egenskab, de troende har, og det, der karakteriserer de troende, er, at de, deres hjerter ryster, når de hører Guds navn. وَذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Når Guds vers bliver læst for dem, øger det deres tro, og de sætter deres lid til Gud. Ud fra dette vers kan man se, at de troende er de personer, som der rent faktisk tror rigtigt. Og det er selvfølgelig noget, der lyder meget enkelt og meget ligetil og meget rationelt. Og det er det også. Problemet er, at vi nogle gange i vores dagligdag glemmer det her faktum. Glemmer, at de troende ikke kun er dem, der er troende af navn. Som vi har nævnt tidligere, betyder det ikke, at man virkelig er troende, bare fordi man kalder sig selv for muslim, eller siger, at man er troende. En troende er en person, der virkelig tror af hjertet. En person, der virkelig lever baseret på islam. At alt, hvad personen tænker og gør, er baseret på, hvordan man kan opnå Guds tilfredshed. Det er det, som der virkelig karakteriserer en troende. Så for den her person, som der har den her kærlighed til Gud, vil det gøre sig klart, når personen hører om Gud, når Guds vers bliver læst op, det budskab, som Gud har til menneskeheden, når det bliver læst op for den her person, påvirker det personen, når hans tro øges, og han sætter sin lid til Gud. Han sætter ikke sin lid til nogen som helst andre, fordi han ved, at i sidste ende er den eneste, som der har en påvirkning på noget som helst, Gud.